Kan jeg friste udyret med mere mad? Ja, det kunne jeg garanteret. Vil det behage udyret med et stykke laks? Vær så god, kære udyr. Kunne jeg friste det venlige rævevæsen med et stykke æg, uden at bide min finger af? Mange tak. Jeg synes, at du er lidt glupsk, men det er okay. Men du er kraftet med dyredrift. Er du klar over det? Right. Bes. Hvad med ørred fra Rema? Ørred fra fucking Rema? Okay, der er heller ikke nogen grund til at stresse. Kun grund til at pisse. Og det er mine fingre, dem skal jeg bruge. Men altså, jeg kan nusse det, hvis det er. Det var en blød næse. Nej. Hey. Alright. Vi kan lige få mig et stykke mere. Laks måske. Hvad var det? Hvad ser du til det? Ja, det er også meget godt, tænker jeg. Okay, bes. Måske var det noget med et stykke laksepaté mere. Hvad siger du til, ven? Wow. Tak fordi du ikke spiste min finger. Det er sjovt. Right, følgerev. Du ligner en, der godt kunne spise mere. Der er mere. Jeg synes, du smasker. Jeg synes, du smasker. Der er lidt mere her. Altså, jeg har ikke tænkt mig at slikke det af, efter du har slikket på det. Jeg skal ikke have revsavl i munden. Skal du ikke lige spise op, eller hvad? Hvad? Ja, den anden rev er nok derinde. Det er okay. Er der sendet? Og det er min tommelfinger. Den vil jeg gerne beholde. Bes. Prøv lige se her, skal. Prøv lige se her. Der er mere. Skal du spise den der fugl, eller hvad? No.